Hej, jeg hedder Kim Hammer Overgaard, og jeg er ansat her hos BVT i vores salgsafdeling. I det team, som jeg sidder i, hvor vi primært beskæftiger os med fjernvarmecentraler og komponenter i fjernvarmecentraler, der handler det jo meget om tilbudsgivning, og i den forbindelse handler det også en hel masse omkring beregninger af de forskellige komponenter. Bare som et eksempel på en komponent, som indgår i en fjernvarmecentral, jamen så har vi jo her en varmvandsbeholder. Vi kører fra standard fra 500 til 5.000 liter. Det er lige her, vores kerneområde er. Vores forhold til vores kunder er fantastisk. Ikke mindst fordi, at det er et lidt nørdet område, som vi beskæftiger os med. Og det vil sige, at vi bliver brugt rigtig meget som sparringspartner. Altså en ny medarbejder hos BVT vil have en helt ny verden, der kommer til at lukke sig op. Ikke bare inden for det rent faglige, hvor man selvfølgelig bliver oplært i for de forskellige produktområder, men man får lov til virkelig at nørde ned i hver enkelt detalje. Udover at man får talt med kunder, man får lavet en masse beregninger for at løse en masse opgaver, så har vi faktisk mulighed for at gå ind på en af vores produktionshaller og se, hvordan det rent fysisk ser ud, og være behjælpelig sammen med smedene på at finde en rigtig løsning til kunden. Det er du rent glad for at møde ind på arbejde her hos BVT, det er den stemning, der er, og den hjælpsomhed, der er blandt kollegaerne. Alle er altid parat til at hjælpe en, så man står aldrig alene med noget som helst selv. Og derudover så trives vi bare alle sammen godt sammen og er en stor familie, et stort dejligt team. Så hvis du har lyst til at være en del af BVT og BVT-teamet, så hold dig endelig ikke tilbage med at sende en ansøgning for at søge enten opfordret eller uopfordret. Vi glæder os til at høre fra dig.